Jeg gætter på, at de toiletter, vi ser her, de er sandsynligvis fra den gang, at skolen blev opført for cirka 50 år siden. Altså nogle steder så er toiletterne jo i så dårlig forfatning, at eleverne simpelthen ikke kan bruge dem. Så holder de sig til de kommer hjem. Det gør ikke være rigtigt. Det er i hvert fald... Man kan i hvert fald sige, hvis man skal være pæn, det er jo muligt at få et bad, men så er det vist også det. Sådan en barak som den, der ligger her på Spolundskolen, den blev opført for mange, mange år siden. Som midlertidige lokaler. Den ligger her stadigvæk og bliver stadigvæk brugt. Det vidner om, at vores folkeskoler ikke er i en moderne og tidsvarende standard. Og selvom vi har afsat over 200 millioner kroner til ekstraordinær vedligeholdelse af skolerne, så tror jeg, at behovet for vedligeholdelse og renovering af skolerne er så stort, at vi kommer til at prioritere området i fremtiden. Sådan at vi får et ordentligt arbejdsmiljø for lærerne og et godt indeklima for eleverne. Det er helt rønt. Jeg tror, at det næste stadie, det er, så falder vinduet ud. Men der er faktisk nogle steder, hvor vinduerne er i så dårligt stand på skolerne, at hvis man åbner dem indenfra for at få noget frisk luft ind, så falder hele vinduet simpelthen ud. Det har jeg altså ret godt med. Vi har rigtig mange engagerede lærere i Odense Kommune, og derfor er det ærgerligt, hvis vores skoler ikke ser ordentligt ud. Men vi prøver jo at tape sammen. Man kan godt forstå, hvis der er nogle forældre, der stiller spørgsmålstegn ved kvaliteten af undervisningen, hvis man udleverer sådan nogle skolebøger, der er ved at falde fra hinanden. Jeg må hellere lade være med at rode for meget i den, fordi så ødelægger jeg den jo. Hold da op. Det er godt nok blevet flot. Se, det her, det er jo et helt nyt læringscenter på Korup Skole. Hold da op. Det er skægt. Jeg var selv rigtig interesseret i geografi, da jeg gik i skole. Det var et af de sjove fag. Sådan nogle fine lys lokaler som dem her. Det er jo sådan noget, der er indbydende at være i. Det giver et meget bedre indeklima med noget lys udefra. Og sådan som det her, det er sådan, vores skoler skal se ud. Det er fedt, ikke?